Altså typisk er det sådan, at man primært er med på observationsopgaver det første stykke tid, så man ligesom har mulighed for at blive kørt ind eller se, hvordan det lige fungerer. Og så efterhånden så får man så mere og mere frie tøjler til os at få lov selv. Og vi har også haft en del selvstyrede praktikantopgaver, som jeg synes har været rigtig, rigtig spændende, for der har vi været helt på egne ben, og så har Mette eller Michael selvfølgelig været backup. Men det er i hvert fald sådan, forløbet primært fungerer. Vi har været ude og undervise i butterfly-kurset der, som Mette hun udbyder. Og så har jeg undervist i psykisk førstehjælp, så har vi haft supervision, nedbringelse af sygefraværet, vi har arbejdet med din personlige udvikling, sådan et modulforløb, vi har, you name it, det har simpelthen bare været så meget og så alsidigt. Altså rent psykologfagligt, så er der sket et kæmpe kvantespring, siden jeg startede hernede og så til nu. Og det har været rigtig sjovt selv at følge min egen udvikling ind i det. Og det, jeg synes, jeg især har lært, jamen det er sådan hele den her konsulentrolle, den her konsulentageren. Så dels det her med at komme på opgaverne, men også den her supervision og de her snakke, vi har haft på vej hjem i bilen, med hensyn til de opmærksomheder, vi har fået, eller hvad vi er blevet nysgerrige på, eller hvad der har undret os, eller hvad der har strittet, eller sådan de der refleksioner, som jeg i den grad også synes har været givende for det. Normeret til, at det er på kvart tid, fordi det er over et år. Men i virkeligheden så er det en hel del mere, men det er igen også, hvad jeg sådan selv har sagt ja til, og hvad de andre praktikanter også siger ja til. Så der kan være helt vildt meget, hvis man har lyst til det, og hvis man har lyst til knap så meget, så er der også mulighed for at have det på den måde. Altså jeg havde hørt rigtig meget positivt om Key2C, og dels fordi det er så alsidigt, fordi der er mulighed for at komme med forskellige konsulenter ud og se, hvordan de gør det. Og også simpelthen fordi, at de har den her praktikantordning, hvor der kommer flere ind ad gang, eller 3 per semester, så det i alt er 6 om året. Og det at være i praktik sammen med andre, synes jeg også kunne være rigtig, rigtig værdifuldt. Og det her område, jamen jeg har egentlig altid været interesseret i arbejds- og organisationspsykologien, og jeg synes, det kunne være rigtig spændende at komme ud og prøve det af. En gang i måneden, der har vi sådan en praktikantaften, bare for alle os praktikanter, hvor vi spiser sammen og hygger sammen, og ja, bare er sådan mere offline med hinanden, og det er egentlig helt vildt hyggeligt, og også noget af det, som vi får ud af at være sådan en gruppe ved at være i praktik sammen. I hvert fald værdien i det her med at være flere sammen i praktik, det synes jeg er rigtig, rigtig givende. Også så man har hinanden indbyttes at spare med, og så man har nogen, man er på lige fod med i sin praktik. Og så synes jeg, at det her med, at man er i praktik i et år, og at man ligesom har mulighed for at få det her fodfæste og udvikle sig på den baggrund, har været enormt givende også. Og det jeg sådan ser som min helt store læring, det er det her med gennemsigtighed og med autenticitet og med nærvær og relationsskabelse. Altså det er for mig i hvert fald alfa og omega for, at man kan nå ind til den kunde eller det system, man arbejder med.